Lars! Jeg kan høre det, jeg kan sgu da ikke helt Lars. Vil du være, Lars? Ej, fortæl mig det. Du kan få den her, dog. Okay. Yes. Cool. Nå, super. Vi ses, ikke? Ja. What the fuck? Pas på dig selv. Hvad siger du? Jeg beder dig stadigvæk om at passe på dig selv, så du kommer mere til skade i din krop den her Kæft, forvejen. mand, igen. Hold kæft, hvad det der, I gør. Du skal være glad for, at jeg er færdig med det kriminelle liv, eller så er du kraftig med at få det, så det var ikke du gjorde, Lars. Hvad her det? Hvad står jeg og laver? Ikke det store. Nej, jeg håber da ikke, du står og laver stort her. Så håber da, du får et toilet. Yes, nå, jeg kører videre. Okay. Ja. Pas på dig selv lige. Hvad sagde du? Nej. Hvad sagde du lige? Jeg sagde bare, du skal passe på dig selv. Hvad så stod, er det fordi, at du vil slå eller hvad? Nej, det var bare sådan, altså, pas derude, pas på dig selv. Jeg passer på mig. Er det fordi, der vil ske noget, hvis jeg går, eller hvad? Er det derfor? Nej, det er så der ikke sker. Det er Seriøst, noget, man altså, det siger der- sådan... Det er sgu da ikke noget, der bare siger. Pas på dig selv. Det tager sgu da som en form for en trussel eller sådan noget. Det er sgu da ikke noget med nogen som helst former for trussel. Det er det da. er bare Du noget, ved, så man går jeg faktisk her og siger, stille og roligt, vi ses, så står du og siger, pas på dig selv, mand. Så er der vil ske mig et eller andet. Nå, okay, men I må passe på jer selv. Ja, lige måde. Hvad sagde du?